Oksbøllejren var første militærlejr, men i 1940 erobrede tyskerne lejren, og senere i 1945 blev den til en af de største flygtningelejre i Danmark. I dag er der meget få tegn på, at der har været en flygtningelejr i Oksbøl. Der er ikke en eneste brak tilbage, og hele området er nu fuld af træer. Man ryddede lejren for bygninger, så der ikke ville være tegn på, hvordan Danmark havde hjulpet de flygtende i tyskere efter krigen. De flygtede fra Tyskland via Østersøen op til Danmark. Det var en lang og farlig rejse. Den Røde Armé, hvilket var Ruslands hær, var en stor trussel mod rejsen fra Tyskland til Danmark. Flugten til Danmark går over Østersøen, og skibene er fyldt til bristepunktet med mest kvinder, børn og sårede soldater. Russiske flyver og ubådsangreb fører til nogle af verdenshistoriens største skibskatastrofer. Mellem 20 og 30.000 omkom i Østersøens kolde vand. Det var en voldsom tragedie, da krigen næsten var slut. Ved ankomsten kom de hen til huset, hvor de blev tjekket ind, og man fik et form for pas. Så man vidste, hvem de var, og kunne sørge for, at de kom tilbage til Tyskland. Men gjorde det også for, at man kunne se, hvem der var døde. Livet i lejren var faktisk okay godt. Det var ikke ligesom i de tyske koncentrationslejre, hvor de ikke mad fik, og heller ikke noget ordentligt tøj eller bad. I Oksbøllejren fik man både mad, dog kun det, der var virkelig nødvendigt for at overleve, og de fik også et varmt bad om ugen. Ellers kunne de bade ind i 2 store søer, som lagde i lejren. De skulle arbejde i lejren, så der var så lidt muligt, Danmark skulle give til lejrene. Det endte dog med, at Danmark havde betalt flere millioner kroner. I lejrene havde man et okay liv. Dog levede man stadig bag pigtråd, og så danskerne ikke blev smittet for de sygdomme, og så man kunne have styr på tyskerne. Hvis man ser på tallene fra uges transporter til flygtningelejren i Oksbøl på et tidspunkt, hvor der var flest flygtninge, 30.500 flygtninge, så taler de deres studiesprog, at de måske ikke manglede så meget. Hver uge fik de pølser og ost 10.000 kilo, smør 4.600 kilo, sigtebrød 25.000 kilo, rugbrød 68.000 kilo, kartofler 70.000 kilo, grøntsager, altså kål, gulerødder og roer 53.500 kilo, fisk 14.000 kilo, kød 5.250 kilo, mel 1.800 kilo, havregryn 1.800 kilo, ærter 2.100 kilo, forskelligt 1.000 kilo, tørmælk 1.500 kilo, mælk 70.000 kilo. Overstående forbrug betød, at en tysk flygtning på et givet tidspunkt kostede 80,3 øre per dag. At dømme efter billederne af flygtninge og børn fra flygtningelejren tyder den rimelig ernæringstilstand uden eksemplar på afmagede mennesker. Mange sygdomme var heller ikke et problem. I lejren var der også skole til alle børnene, som man havde trykt bøger, hvor der var ingen nazistisk propaganda i. Der var nogle af flygtningene, som allerede var uddannede lærere, så man testede dem for nogle nazistiske meninger. Der var både gymnasie, folkeskoler og børnehaver. Nogle af dem havde allerede arbejdet med at trykke bøger til skoler. Man kunne nemlig bruge dem der, hvor fra Tyskland af, fordi de var fyldt med nazistiske propaganda. Der var også nogle tyskere, der kunne undervise taledøve børn. For dem var der nemlig også en enkelt klasse til. Og man uddannede ikke nogle personer til at undervise disse børn. Det var også en af de ting, der viser forskellen på de danske lejre og på de tyske koncentrationslejre. Der var 2 hospitaler på Oksbøllejren. 80% af dem, der lagde på hospitalerne, var tyske soldater. Man havde ikke så gode hospitaler dengang, så mange døde af urenhed og dårlige redskaber, og man ikke havde medicin til at helbrede dem, der lå der. Mange sygdomme kom med flygtningene, så man vaccinerede dem mod tyfus, paratyfus og dysenteri for at mindske risikoen for epidemiske udbrud. Hospitalsområderne omfattede alle tænkelige behandlingsafdelinger. Kirurgisk, medicinsk, infektion, tuberkulose, hud- og kønssygdomme på gynækologiske, øjne, psykiatriske samt føde- og børneafdelinger. I Oksbøllejren er der 1.675 grave, men i alle lejrene til sammen var der ca. 15.000 døde, så i lejrene var der måske ikke helt så gode forhold, som man prøvede at gøre det til.